Jeg hedder Nana. Jeg hedder Asta. Hej, jeg hedder Niklas Damsgaard. Jeg hedder Anne. Hej, mit navn er Alexandra. Hej, jeg er Kenmahara Habib Abdul Ghani, men folk kalder mig for Wen. Som juniormentor i videnskabsklubben har jeg været med til at forberede de nødvendige ressourcer til vores eksperimenter. Og som juniormentor i videnskabsklubben, der har jeg mest haft rollen som hjælpelærer. Og som hjælpelærer, der var min rolle at hjælpe til med, at miniforskerne de forstod deres opgave, og så hjælpe dem med at udføre den, hvis de havde brug for det. Jeg har blandt andet skulle købe ind til snacks og til forsøg, og hjælpe seniormentorerne med at holde nogle af miniforskerne lidt i ro. Det fede ved at være juniormentor, det var helt klart at kunne lære fra sig og se, hvor meget miniforskerne de brænder for at lære noget nyt. Så synes jeg, det var ret fedt at ligesom komme i den rolle, som man egentlig gør. Altså, i stedet for at være eleven, så prøve at komme op og stå som læreren og se, at det egentlig ikke er så simpelt, som man lige skulle gå og tro. Og så i mine øjne er det også helt klart fællesskabet, der er det fede, for du møder en hel masse nye mennesker. Jeg lærte selvfølgelig en del om det emne, som vi havde om, men jeg lærte også at tage ansvar og lære fra mig. Og ellers så har jeg bare haft det rigtig hyggeligt og været sammen med en masse søde mennesker, der ligesom mig har haft en interesse for naturvidenskab. Og jeg synes helt klart, at hvis du har den samme interesse, at du skulle melde dig til videnskabsklubben.